Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Der er kommet noget nyt, og det er denne her lille tingest, som er en laser. Det er en Vivilux laser, som man har glæde af, når man sidder ved symaskinen og skal sy noget nøjagtigt. Det er en genopladelig laser, så den kan lades op via enten din telefon eller igennem din computer. Og det vil sige, at når den sidder på maskinen, så skal der ikke være nogen ledninger, der er tilsluttet. Og så bliver den monteret med velcrobånd. Så er der tre forskellige måder, laserlyset kan komme ud på. Der er en prik, der er en streg, og der er et kryds. Og det er altså de her små hætter her, man skruer af og på. Så det er meget nemt at skifte fra det ene til det andet. Der er et lille gevind, og så kan man se her på kanten, om det er et kryds, eller det er en streg, eller en prik. Så på med den her. Så skal man lige arbejde lidt med, hvor den skal sidde på ens maskine, så den kan altså monteres på alle symaskiner. Og man skal så lige finde ud af, hvor har jeg en god flade at sætte den på, så jeg kan komme ind og arbejde. Den er jo meget fleksibel her i armen. Så her har jeg fundet ud af, at det her er en FAF 720, at hvis jeg sætter den her på tværs, jeg har mine tænder sluk her, tænder det lige. Sådan her på velcroen, som følger med. Jamen, så har jeg nu muligheden for at komme ind og rette min streg til. Og hvis jeg gerne vil sådan helt nøjagtigt line den op, så er der sådan en lille fleksibel lineal med. Så jeg kan få indstillet, hvor den skal lyse. Sådan der, så retter man ind altså på den fleksible arm. Og nu har jeg så muligheden her, hvis jeg for eksempel skal sy diagonalt. Jamen, så har jeg nu stregen at følge efter fuldstændig. Den bliver jo ved med at være der, jo længere jeg kommer frem i materialet. Så det giver altså en god lineal. Også hvis jeg for eksempel skal kvilte rundt om noget, som jeg har gjort her, jamen så har jeg muligheden for at placere stregen på kanten på min søm, og så kan jeg køre med en nøjagtig afstand hele vejen rundt. Så rigtig mange muligheder for at få lavet nogle linjer, der kan følges efter. Og for eksempel kan den også bruges, hvis du har en broderimaskine og skal have markeret præcist, hvor broderiet det skal være. Så har vi her med kryds, og det vil sige, så på din ramme kan du nu gå præcis ind og placere, hvor er det, jeg vil have mit broderi, markere op og så få tingene placeret rigtigt. Så det giver altså nogle fuldstændig rene og klare linjer at sy efter. Samtidig er der også med de her små klistermærker, som også giver de her forskellige vinkler, hvis du skal have et meget specifikt startpunkt. Og de her klistermærker er mulige at sy igennem, som også giver en god placering. Så med laseren, så får du altså et super godt hjælpeværktøj til at få nogle nøjagtige lige sømme eller punkter, hvis du skal have præcis vist, hvor nålen går ned i stoffet, så kan du altså også sætte laseren til og vise, der rammer min nål. Her skal jeg starte med at placere mit stof. Så et super godt værktøj, der kan monteres på alle symaskiner.